Ja, så er der en video med her omkring Kaldes The Model. I den foregående viste jeg, hvordan vi kunne aktivere den her med controlleren, Actuation Controller, hvor hvis man bare siger on-off, den drejer. Nu har jeg slettet controlleren, og så prøver vi at tage den, der hedder Position, så kan vi placere den her præcis, som vi vil. Nok mere interessant, hvis vi havde en eller anden føring eller noget, hvor vi skulle bevæge os til forskellige positioner, men nu har jeg bare lavet den her, så tager vi også den. Og den kan jeg så vinkle sådan her i 90 grader. Så jeg tager en, sørg for, at den er markeret. Tager en motion controller og position. Så er den kommet hernede. Der er egentlig ikke så meget i den. Jeg vælger bare lige heroppe controller. Position controller. Nu er de koblet sammen. Og så selvfølgelig stadigvæk i degrees, alle de her indstillinger, vi har sat. Så er der noget her target mode. Jeg har ikke lige prøvet det af. Så står det discontinuously, så følger den den markerede linje. Den continuous, så tager den den korteste. Det giver jo test. Target position. Der vil man kunne teste, hvis man bare kører. Altså uden at koble noget op, vil man kunne. Så man bare kunne skrive her 45 for at se, hvordan er det for nogle vinkler, man gerne vil køre, og måske er det nogle positioner, man skal finde. Sådan der. Og det er jo også bare det, vi skriver over for vores PLC. Nu er den altså lagt på, og vi skal til at styre den fra vores PLC. Og det er bare en integer over i vores PLC. Jeg har lavet den her deflector angle. Og den kobler jeg bare på min target position. Sådan der. Yes. Og så prøver vi at reset og starte det. Og så er det bare herover jeg igen ændrer til at sige 70 grader. Ups. Og så kører den ud til 70 grader. Og jeg kan køre det selvfølgelig tilbage til 0. Bum. Og så kører den til 0 grader igen. Så en nem måde at styre alt muligt på. Det kunne sådan set være den her, der bevægede sig i landskabet, og det kan være mennesker og biler, alt muligt. Altså en nem måde at få tingene til at køre på med Kaldes The Model. Få det testet af. Få noget mere dynamik i jeres opgaver ved hjælp af de her funktioner. Og det kan jo mere end bare som så heroppe. Så hvis jeg viser jer den her med afstandssensoren, som I kan se på, og få mulighed for at se, jamen, hvor langt er der egentlig over til den her. Jeg skal få sådan en laser sat på, som kan se, hvor langt er det ud til emnerne osv. osv. Den vil så selvfølgelig måske skulle pege den her vej. Det her det er, hvilken retning laseren peger. Hvilket anker. Og så videre, og så videre. Oh, der fik jeg vist markeret forkert. Men alt muligt spændende er der heroppe, I kan bruge. Og ellers så spørg, hvis der er noget, I mangler. Eller kig ind på hjemmesiden, hvor der er masser af hjælp at hente i forhold til Kaldes The Model. Noget af det er lavet, blandt andet et eksempel, jeg har givet, jeg har lavet en lidt ældre udgave, så noget ser lidt anderledes ud, men det skulle jeg til at finde ud af. Yes.